det er tid til at åbne den fjerde luge i vores retoriske adventskalender. Og bag denne luge, ja, der gemmer sig risalarmant. Og hvorfor nu det? Hvad har vel risalarmant at fortælle os om retorik? Lad os prøve at slå op i den store bog om julens retorik. Risalarmant. Kender du historien om risalarmant? I vores retoriske øjne er det en herlig historie, der handler om framing. Nu skal du bare høre. Det hele det begyndte med risengrøden, og herfra ja, der deler historien sig i forskellige spor. Og vi har taget valgt to historier ud. En fin og en noget mindre fin. Den fine historie, ja, den går på, at en kok på Hotel d'Angleterre en sen nattetime fik brug for at improvisere en dessert for nogle adelige gæster. Han fandt en gryde, hvor i der var en rest af risengrød, og så fik han en idé. Nemlig at blande risengrøden med nogle mandler og en skål piskefløde, der også var efterladt i køkkenet. Og således opfandt en dygtig kok, lettere panisk, en berømt dessert. Den noget mindre fine historie, den går på, at ris var en mangelvare efter 2. verdenskrig. Og derfor kunne man spæde risengrøden til med flødeskum og få den til at række længere. Det tip, ja, det spredte sig ved hjælp af damebladene. Der også foreslog, at man i stedet for en mandel kunne putte en knap i grøden. Uanset hvordan desserten opstod, ja, så udviklede den sig til en delikat spise for de rige, fordi der kom mandler i. Men for at noget skal blive gourmet, ja, så må det også lyde flot. Og ordet risengrød, det lyder jo nærmest af en slags fattig allemands spise. Så hvis man satte med mandler til efter ordet, ja, så ville det nok indikere, at der var tale om en opgraderet version. Men stadig en version af en allemands spise. Så derfor så valgte man at ændre navnet, så det blev finere. Til hvad er vel finere end fransk? Risalarmant. Ja, selvom en franskmand aldrig ville gætte, hvad det var, så lød det nu grangiveligt som en fin ret fra Frankrig. Når man ændrer måden, hvorpå man taler om noget, ja, så får det nye medbetydninger. Og det kalder vi for framing. Og det er risalarmant et fornemt eksempel på.